Okay. Skal vi prøve på at køre? Ja. Jeg synes, du har fint. Ja. Det gør jeg nok. Så er du spredt tilbage. Men, men vi kører herfra nu. Kører vi ned om ham. Så kører vi op ad Snorbakken. Ja, den der. Så kører vi. Så... Kan I ikke høre mig? Nej, det så kører vi ingen Stubben, og så kører vi hen om Stubbegård ud til Tjerby, og så videre så over Tjerbyvej op til Hakonsgård ud til Vestermariavejen, videre skrådt igennem, så vi kommer ind til Årsballevejen og ned forbi Store Gadegård, og ellers fortsætter vi den vej op om og skulle lidt hernede. Hvad er det, vi har kaffe? Nej, vil du have mere? Du kan sagtens få mere. Nej, her. Jeg har. Jamen, det kan godt være, at jeg er tømme. Jamen, jeg har.